Hej og velkommen til Wonderwixen DK-fan, og jeg hedder Nikolaj, og jeg skyper sammen med min fætter. Hvad vil du sige? Jeg sidder herhjemme med lige sidder og hygger, og han spiller Minecraft, tror jeg nok. Yep. Gjorde du lige før, så jeg tror du også, det er godt nu. Det er bare rigtig kedeligt. Rigtig kedeligt. Sådan rigtig kedeligt. Det er noget, der hedder det. Kedelig. Det er bare kedelig. Det er bare dele. Det er bare dele. Det er bare dele elle. Skal du høre, der er en ting her. Mit navn er og forbliver Bob Smedersen. My name is Byggeman Bob. Bob, han bygger. Kan han klare det? Nej, det kan han ikke. Ej, det er han alt for ringe til. Puha. Ej, nej. Jeg så slet ikke at snakke om ham. Nå, men i hvert fald hedder han Sebastian, og jeg hedder Bob. Jeg hedder ikke Nikolaj. Så får vi kanonflag og sådan noget, fordi altså, pas på jeres fingre. Okay. Ej, vi skal sgu ikke til at sige Altså, farvel især endnu. jeres vinduer og postkasser. Det. Vi skal ikke sige til farvel endnu, Sebastian, for satan. Du er alt for hurtig. Ja, men jeg siger ikke bare, pas på kanonslag. Hvad sagde du? Jeg væltede en gynge sidste år her ved mig. Så Jeg væltede der en gynge på grund af kanonslag. Det giver bare totalt meget mening. Woo! BOOM! Så var det. Det sker der overhovedet ikke noget ved. Oh shit, det er den her verden, den er mega syg. Lige for min fætter, der er ok god til Minecraft. Som ved, hvordan man skal lave sådan nogle bæster som den der. Jeg kan ikke huske. Han har også LOL. De er også ved at optage måske i næste video, eller... Ja, det kan jeg altså ikke lige nå, men i morgen, når jeg kommer hjem fra en fra min klasse måske. Jeg skal ud og bolle med ham. Altså... Lækkert. Oh shit, mand. Det lyder som om, der er nogen, der er skudt her, mand. Det er der så også. Okay, jeg går lige væk fra larmen. Sådan der. Det er helt fredfyldt. Hvad var det? Det var sådan en wither ting i Minecraft, hvor man kan spawn, så bare skyder med bomber. Ja, det er det sgu ikke. Men vi kan prøve at gå ind i Slenderportal, eller Ender. Hvis jeg ved, hvad det man bygger ind. Fordi jeg er en noob til det her, det skal jeg sige. Der er en fra min klasse. Altså, han lavede en, der var 50 blokke lang og 30 blokke høj. Jeg ved, man skal bruge obsidian. Og så brugte han bare ding, og Så skal man bruge noget vand. Og jeg kan godt sige dig med det samme. Hvis du ødelægger det her wither makrel, så skal du fandme få betalt. Det kan jeg godt sige dig. Jeg ved virkelig, hvor højt den skal være. Yeah, det må være fint nok. Ikke? Jo, det må være. Jeg kan ikke se det. Nej, men... Sebastian, er det ikke sørgeligt allerede om 1 minut? Skal vi sige farvel? Jo, det er så sørgeligt. Nej, det synes jeg faktisk ikke. Nej. Jeg har fundet ro. Sådan der. Så har jeg rigtig lavet sådan en... Jeg glæder mig til, når du ser det her, Sebastian. Det er virkelig dejligt lavet. Det var så dejligt. Det var dejligt. Det er dejligt, bedstefar. Det er dejligt. Jeg kan huske det. Næh. Bo og Lis. Her. Der er en Enderman. Du skal bare lige vide en ting, Enderman, og det er, hvis du kommer på næverne... Hvis du kommer... Sebastian, vi skal til at sige farvel. Hvis du kommer på næverne... Godt nytår. God Uber og det hele. Hvis du kommer på næverne af mig, så skal jeg... Hvad fuck? Jeg kan bare flyve. Nå. Men ja, god jul og godt nytår og alt det der. Og tuber. Og fugl. Og ip. Ej, det var ikke sjovt. Farvel, Farvel.